Nu her på DR1 skal vi for sidste gang have en tv-avis direkte her fra TV-byen. Advarsel. Advarsel mod rygning. Nemlig. Rygning er jo ikke særlig sundt. Nej, det er det sgu ikke. På pakkerne står der faktisk også, rygning kan nedsætte levealderen. Det er jo ikke særlig godt. Nej, det er sgu ikke. Og jeg har egentlig lidt tænkt på, at hvorfor ryger unge på allerede 9-årige, der begynder de at ryge, sætte stoffer og tage stoffer og ryge hash. Har du et svar på det? Nej, altså de er vel bare rimelig meget dumme i hovedet, du ved. Altså, det slår bare klik over deres hoved. De bliver tilbudt, de ved ikke, hvad der sker ved en, og men tro mig, det ved vi. Altså i det er bare starten, helt galt. der tænker jeg lidt, at de gør det for at spille smart over for deres venner. Men det er også det, man gør for at starte med at ryge, for eksempel. Ja, så Det var derfor, jeg begyndte at ryge engang. også mig. Og jeg er så stoppet, og det har jeg hørt, det er du også. Ja. Fordi du fik at vide i den læge, at du simpelthen kunne dø af det. Ja, det var faktisk rimelig irriterende. Han sagde, at jeg ville ligne en indtørret fisk i en kørestol, når jeg bliver de der 20-25 år. Det værste, der kan ske, er, at jeg vil dø. Okay. Hvad siger du så til ecstasy? Det er sådan nogle små fine piller her. Hvad synes du om sådan en lille pille her? Det er faktisk meget smart, at man kan blive høj af dem på 1,5. Værsgo. Nemlig. Og bare for sjov skulle lige have 2 mere. Vi skal Ja. fandme være skæve i aften, vi skal. Og Ja. fandme gerne højere, mand. Og hvis jeg sådan virkelig vil have det, gør snart. Ja, men det er så hårdt. Ja, Det gør fuldstændig. det kraftedeme. Men lad være med det. Det var det, vi snakkede. Vi havde det bare lille griner. Ja, men det er en misforståelse, du ved. Og så alkohol. Alle unge køber alkohol efterhånden. Dine børn, kan de også købe alkohol? Det kan de sagtens. De er kun 5 år gamle. Altså mokai, det ligner jo bare noget ligesom, ja, noget små børn kan få. Alle dem der, hvis det er sådan lige skal holde en hyggeaften. Men der står faktisk 4,5 volt. Det vil svare til en øl, som voksne drikker. Og så har vi nogle indpakkede lighter. En ny sikkerhed for lighter, det er at pakke dem ind i noget malertape. Det er meget bedre end normal lighter, hvis det er sådan, du smed. Hvis du svejser. Og vi er allerede blevet høje, mand. De er fuldstændig stærkt, det var lort, mand. Hold da kæft. Ja, hvis der er så mange svejsen, bliver sådan noget på. Det er godt. Så kan bum. Ja. Det er bum. Og så der med rygning. Hold kæft, hvor jeg rygetrang lige nu. Det er jeg egentlig også meget. Ved du, mit ryger fortsat ikke går. Det bliver altså nu. Og jeg fortsætter med at ryge nu. Og så, nej, stop det der lort. Du skal ikke ryge. Har jeg lige et nytårsforsæt? Hvad er dit nytårsforsæt? Det er at starte med at ryge. Perfekt, så tager vi en nu. Ja. Vi giver sgu lige en af de gode. Ja. North State, det bedste. Det er kraften perfekt. Det er så super. Hvad skal du? Tak skal du have. Du skal ned på mobilen. Og så er der lige en ting, jeg gerne vil spørge dig om. Ja. Hvad er det helt præcis, du laver med din mobil? Det er fordi, at jeg vil lige spørge dig om dit sexliv. Hvordan går det? Det går egentlig ikke så godt lige nu. Hvorfor? Det kan jeg sgu forstå med de patter der. Hun ser sgu da pæne ud. Så du kigger på min kælling? Ja, Hun er min bitch! Ja, det er det, jeg siger for helvede. Det er din bitch. Fuck mig. Jamen, vi har et lille problem. At hun er ikke så glad for sex mere. Fordi jeg gjorde hende gravid en 11 gange nu. Og jeg har sgu skåret barns hals over hver gang. Og hun er ikke så glad for det mere. Så hun foreslog, at i stedet for at gøre det på en hård måde, så ville hun brænde dem i stedet for. Og det forstår jeg egentlig godt, fordi så er det bare at putte dem ind i bålet, og så får vi også gratis brænde jo. Altså, stegt barn, det smager faktisk rimelig godt. Altså, nu glemmer jeg lige at fortælle, at jeg er en kannibal. Nå ja. Ja. Og hvis jeg sådan, I har lyst til at skrive noget om alt det vi snakkede om, alkohol, ecstasy,
rygning, indpakket lighter, alt. Mit sexliv for eksempel. Så skriv det. Gå ind på min e-mail w_esc@hotmail.com. I må meget gerne gå ind og skrive om det. Jeg vil gerne svare på jeres beskeder. Meget gerne svare på dem. Det ville være fedt, hvis I gad at skrive til os, og vi kunne få lidt mere at vide om, hvad det egentlig er, vi snakker om. Og så please, I må virkelig gerne skrive, vi føler os lidt ensomme her. Altså, vi kan da se, hvor meget ham, altså vi ligner 2 bøsser. Vi føler os da ensomme. Piger, kom nu. Get moving, Peter var. Ja. Drengen behøver sex. Ja. Og så har jeg en ven, han er kommet ud i en meget hård krise med det der rygning og stoffer og sådan noget. Ecstasy. Ja. Så han er kommet til at skylde nogle penge væk. Det må lort. Og ham han er kommet til at skylde penge væk til. Hans morsom der, det er ikke pengene, det er principperne. Så hvis det er sådan, I ikke passer på, kan I risikere at ligge om i et bagagerum med en stor dildo op i røven. Det har du prøvet. Foran kameraet. Ja. Det var faktisk din dildo, men undskyld. Var det min dildo? Ja. For helvede. Så jeg vil gerne sige tak til jer, hvis I gider skrive til os. Mange tak. Det var alt her for nyhederne i dag. Farvel. Farvel.